Hej Uffe. Det er da så min radioaktive film, eller film om radioaktivitet mere. Ja, jeg vil godt tænke mig sådan generelt at fortælle om, hvad radioaktivitet det virkelig er. Så lidt om isotoperne, eller hvad isotoper er. Noget om henfaldstyper. Jeg kommer ind på alfa, beta, gamma og elektronfangning. Og så til sidst vil jeg komme ind på lidt med halverings. Radioaktivitet, det er en proces, som der forekommer i ustabile atomkerner. De her ustabile atomkerner, de kan begynde at henfalde ved at udsende nukleoner, altså protoner eller neutroner. De kan henfalde ved at udsende elektroner, eller ved at udsende energi, f.eks. i form af lys. De her ustabile atomkerner, de bliver også ofte omdannet til andre grundstoffer, eller isotoper af andre grundstoffer. På grund af at de udsætter de her nukleoner. Stabiliteten i kernerne, den kan skyldes blandt andet overskud af nukleoner, altså for mange neutroner og protoner. Det kan skyldes ubalance mellem antallet af neutroner og protoner. Og så kan det også skyldes overskud af energi, som f.eks. med gammastråling. Altså ved det radioaktive henfald, så afvikler en kerne sit nukleon eller energioverskud. Altså det vil sige, at jo større energioverskud er, jo mere ustabil er kernen. Ja, det er sådan, radioaktivitet generelt er. Isotop. Isotop, det er en kerne, en atomkerne, som har det samme atomnummer, altså antallet af protoner, men har forskellige atommasser, altså der har større eller mindre nukleontal, hvilket betyder, at der enten er flere eller færre neutroner i kernen. Det betyder, at de har det samme placering i det periodiske system, der har det samme protontal, men et andet grundstof, som isotop, der det har et andet atommasse, med den er færre eller flere neutroner, for eksempel har vi ur og 238, hvis det henfalder med alfa henfald, så bliver det til thorium, men det henfalder med 2 protoner. Thorium 234, som er isotop af thorium 232. Det var bare et eksempel. Ja, så nogle henfaldstyperne, som starter med alfa-henfald. Det er når atomkerne udsender en kerne af stående af 2 protoner og 2 neutroner. Altså en heliumkerne. Alfa-henfald, det er nok den farligste form for radioaktiv strålinger. Men samtidig er det også den form for radioaktiv stråling, som er lidt beskytsom mod. Da der har en virkelig ringe udtrængningsevne. Altså det vil sige, at du kan holde papir op foran noget alfa-stråling, og så vil farten aftages virkelig meget. Men når man tænker på alfa-henfald, de er meget store. De har en meget stor atommasse. Det vil sige, at hvis de støder ind i noget, så ændrer farten, så det er kun farten, der aftages. De ændrer ikke retning. Det vil sige, at der er meget større skade, end f.eks. ved beta-henfald, som har en meget lav atommasse, og zigzagger rundt mellem alt det rammer, og har mindre skade derfor. Det skal så siges, at beta-henfald, det kan lettere gå igennem ting. Der skal mere til at beskytte sig mod beta-henfald. Nu når vi er i gang med beta-henfald, så er der 2 forskellige slags beta-henfald. Beta plus og beta minus henfald. Beta-henfald, det er når en ustabil kerne udsender en elektron og en antineutron, eller hvis det udsender en positron og en neutron. Vi starter med beta minus henfald. Det er negativ. Det er når en negativt ladet elektron bliver udsendt af en neutron i en ustabil kerne.
samtidig med en antineutrino beskyde. En antineutrino det er en partikel. Den har ikke rigtig nogen elektrisk ladning, og den har en rigtig lille masse. Den her neutron, som den bliver derfor omdannet til en proton. Det vil sige, at atomnummeret stiger med 1. Så har vi beta plus anfald. Der bliver en positron, som er det modsatte af elektron, altså det er elektronens antipartikel. Det er elektron med en positiv elektrisk ladning. Sådan en positron og en neutrino, de bliver udsendt af et proton i det ustabile atomkerne. Og derfor bliver denne proton omdannet til neutron, og atomerne falder med 1. Og derfor ændrer grundstoffet. Så er der gamma-henfald. Gamma-henfald det er en radioaktiv henfaldstype, som forekommer, når et atom har en exciteret tilstand. Det vil sige, at der er for meget energi. I atomkernens exciterede tilstand udsender den exciterede energi i form af lys for eksempel, til fotoner, indtil atomkernen er tilbage til grundtilstanden. Altså der sker ikke, det vil sige, at der faktisk ikke sker nogen forandringer i grundstoffet. Der er ikke nogen partikelomdannelse. Men det betyder også, at grundstoffet, det ændrer sig ikke ligesom ved alfa-henfald og beta-henfald. Der er nogle bevarelsesregler ved kerneprocesser. Eksempelvis der er det samlede antal nukleoner er bevaret, og det er det jo, det er kun energi, der bliver udsendt. Og så er den samlede elektriske ladning er bevaret. Det er netop også. Det med partikelomdannelse. Der er ikke nogen partikelomdannelse i gamma-henfald. Så sidste henfaldstype, vi snakker om, det er elektron-capture. Elektronindfangning, som det hedder på dansk, EC. Det er en proces, hvor atomkernen indfanger et elektron fra en tilfældig atomskælder. Den her negativt ladede elektron omdanner proton til en neutron, samtidig med at den udsender en neutrino. Eksempel det kan være, at kalium, som grundstof nummer 19, det laver det her elektronindfangning og bliver til argon, som er grundstof nummer 18. Det er sådan et isotopargon. Fordi at det kun er protontallet, der atomnummeret falder, og ikke atomvægten. Her til sidst, så tror jeg, jeg klarer det der med halveringstid. Så alle ustabile kerners henfalder med antallet af radioaktive henfald per sekund, og deres aktivitet det kan beskrives med forholdsvis ens forhold. Aktiviteten, altså radioaktiv henfald per sekund, det måles med SI becquerel. Det vil sige, at hvis man har 1 becquerel, så er der 1 radioaktivt henfald per sekund. Halveringstid det er et mål for, hvor hurtigt et radioaktivt grundstof det henfalder til et andet grundstof. Det siger blandt andet noget om, hvor stabilt grundstoffet er, eller isotopen er, og man kan bruge sådan en halveringstid til at udregne en aldersbestemmelse, blandt andet ved C14-metoden. Jeg tror, det var det, jeg havde.